Ja, vi tar David Edvardsen vi och hjärtligt att lucka David Edvardsen. Mange tak. Detta den största håndboldsåret i Tøndeløve? Ja, uden tvivl. Det er ikke nogen chance for det. Det er noget af det største, jeg har oplevet længe, så ja, det er det. Kan man sige, at du har vundet det triple? Du er begge stejbervinder, mester og toppskytte? Ja, for søren dog. Hvis man ikke kan sige andet, så ved jeg ikke, hvad man skal sige. Du kom til Færøer for nogle år siden. Har du været glad for dit ophold begge som menneske og som håndboldspiller? Ja, for søren dog. Jeg har haft fantastiske mange oplevelser, så det har været super at komme herop. Det er noget, jeg aldrig nogensinde glemmer, så det er super. Hver av dine livfælleven, holdkammeraten, vil du kreditere det her, at du har gynnt vel til der, og du bliver en toppskytte? Ja, men det er ikke nogen tvivl. Det er hele holdet. Der er ikke så meget tvivl om det. Det er alle spillere, der er med at være med på holdet, og hele stablen bag ved os, og alle, der er inden for nejsten, det er dem, der har støttet os. Alle tilskuerne, alle sammen. Det er derfor, jeg kommer så langt. Vil du sige, at apparatet, at han for næsten er ekkert professionelt? Ja, for søren dog. Det er det uden tvivl. Kan man få et ikke mere komplet liv i førerskolen håndbold end det som næsten er nu? Det synes jeg ikke. Man kan jo se, at vi har vundet alt, hele lortet, og vi har 13 point foran i turneringen, og vi har vundet alt, så nej. David, næsten finnes 100.000 kroner fra Rainbow Seafood for at tage lot i Europa Cup. Hvor vigtigt er det for tikkene at de slipper ud i Europa? Ja, men det er da utroligt stort for færøsk håndbold, det er det mindste i hvert fald, at vi får lov til det, som vi har gjort de sidste 2 år nu, og vi har været ude at spille. Det er godt nok, at vi har fået nogle bank, men det er for færøsk håndbold for at vise, at Færøerne, det er et lille land, men de kan finde ud af at spille håndbold. Og just her erfaringer til der finnes fra Europa Cup, har det her gjort til at de der stadig så vel i færøske kappingene? Ja, men det har da gjort en fordel, men udover det, så er det, at vi har trænet 6 gange om ugen eller 5 gange om ugen, og vi træner så meget, og vi kæmper så meget for det, så ja. Var det du ringt mot enda noen av de vanlige landskapene, ta tid var 12-13 stig fremme for næste lige, at motivere deg til der seneste listen her, og en FM-finalen her? Ja, det er der ikke noget tvivl om, det har vi jo snakket om før, at det var svært for os at motivere os siden jul eller sådan noget, at vi var så langt foran, men vi klarede det til sidst jo, så vi fik guldet, og vi har begge to, så det er jo fint. Så du vil næste spillere nøkker året ret? Det tør jeg ikke svare på. Tak for det, David. Det var slet.